Der er nu en uge til det danske valg, og forhåbentlig en uge til, at de danske vælgere vælger en ny regering. Vi har kørt en kampagne fra Schiller Instituttets venner. Jeg er stillet op her i København. Vi stiller op i Østjylland, vi stiller op i Nordjylland, for at bringe den nødvendige politik på dagsordenen, som må og skal implementeres efter valget. Som vi siger det på vores valgplakater, Glass-Steagall eller kaos. Den regering, som kommer til, forhåbentlig den nye regering under ledelse af Helle Thorning-Schmidt, kommer til under meget vanskelige omstændigheder. Kommer til på et tidspunkt, hvor vi har haft en regering, som gennem 10 år i den grad har forsømt at vedligeholde Danmark, at investere i Danmark, at skabe fundamentet for fremtiden. Og som samtidig med denne række af bankpakker har skrevet en blankocheck ud til den danske finansverden til, at de danske skatteydere potentielt set vil dække alle de mange tab, der ligger i den danske banksektor. Det må stoppes. Derfor skal vi have en Glass-Steagall-separation af legitim bankaktivitet fra hele denne finansielle spekulationsaktivitet. Men det løser ikke krisen i Danmark alene. Vi skal have massive investeringer i gang, hvis den danske økonomi skal overleve. Det er afgørende, at den nye regering, som kommer på plads efter den 15. september, ikke bare fremrykker offentlige investeringer, som allerede nu ligger i støbeskeen. Man skal forberede i ekspresfart bygningen af en Kattegatbro, så hurtigt som muligt for bygningen af Femern Bælt-projektet i gang, samtidig også en tunnel mellem Helsingborg og Helsingør. Men hvis det skal have den fulde effekt, så skal vi også i forbindelse med bygningen af Kattegatbroen have et dansk magnettognet. Et magnettognet, som vil betyde, at man vil reducere rejsetiden mellem København og Aarhus til blot 25 minutter. Det er afgørende, for det er ikke bare et spørgsmål om at få en lidt forbedret infrastruktur. Vi skal til at bruge de nye teknologiske landvindinger, man har foretaget, for dem iværksat, således at vi kan flytte hele den danske økonomi op på en højere platform. Men og vi skal selvfølgelig, men mens vi venter på, at de projekter kan blive sat i gang, så skal vi i gang med ikke bare en fremrykning af nogle enkelte offentlige investeringer, men massivt gå ind med fremrykning af offentlige investeringer, men også lade staten gå ind og låne penge til kommunerne, og i visse tilfælde give penge til kommunerne til kritiske projekter, der er vi afgørende for den fremtidige økonomi. Det er den udfordring, der står den kommende regering står overfor. Fordi hvis man hopper på limpinden og siger, at vi skal udvise økonomisk ansvarlighed, vi skal sætte tæring efter næring, vi må ikke bruge nogen penge, før vi har dem, så dør den danske økonomi. Det er helt okay at bruge penge, før man har dem, så længe man bruger dem på investeringer i fremtiden. Så vores arbejde slutter ikke med valget den 15. september. Det er den kritiske tid, der følger efter, hvor vi med har en ny regering, er, at vi skal sørge for, at den regering også har et økonomisk program, laver nogle økonomiske tiltag, som faktisk kan sikre, at vi kommer gennem den her krise. Så vi er allerede nu i gang med at forberede en kampagneavis, en avis, som vi vil have ud i et stort oplag mellem valget og indsættelsen af det nye Folketing. Sørge for, at disse afgørende spørgsmål bliver forstået, bliver diskuteret og bliver implementeret. Derfor er enhver stemme, som jeg får her i Københavns Storkreds, som Janus Krammermøller får i Østjyllands Storkreds, som Hans Schultz får i Nordjyllands Storkreds, en meget, meget afgørende stemme. Det er en stemme, der siger, at nye regering skal lytte til den her politik. At nye regering skal tage os ind som rådgivere, således at vi kommer sikkert igennem den meget barske tid, der står frem for os. Så sørg for at stemme den 15. september. Men sørg for at stemme på det, som faktisk også kan give os en fremtid.